simpelthen for brændt til mig, det her. Altså, hvad fuck er det, jeg laver? Hvad fuck er det, jeg laver? Jeg synes ikke, jeg har drukket den weekend her. Jeg har været totalt vindblæst. Fredag og lørdag. Godt at se jer inden chat. Og tak for at lykke ønskning, mand. Det er kraftedet med meget kærlighed, mand. Tusind tak til alle sammen, mand. Ah, kom du så i IKEA i går? Ja, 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 ja. For helvede, prøv lige her, chat. Vi var i byen fredags, jo. Og vi skulle lave fredagsbar, ligesom vi plejer. Og jeg vil til Mathilde med, fordi jeg tænker sådan, jamen, hun har frontet meget og sagt, Jacks, jeg er blevet single. Det skal fejres, vi skal have nogle øl. Og sådan, ja, ja, vi kan godt lige få et par stykker. Vi kan bare starte med mig, det er fint. Vi får også et par øl. Og så lige en halv liter tequila. Jeg ved ikke engang, hvordan vi ikke lægger mærke til det, chat. Prøv lige tjek her. Jeg ved ikke, om vi kan finde vodden fra stream af. Men jeg sværger på alt det. Jeg kommer ind med den flask tequila. Der er der altså... Kan man se her, hvor meget der er i? Prøv lige tjek den der. Den sidder skulper helt derop til. Der var kun sådan der i, da vi sluttede streamen. Og så er vi jo i byen til klokken 4-5 stykker. Og så ender jeg med at sidde og facetime med Mathilde klokken 6 om morgenen. Så går jeg sådan nok godt ikke i seng der omkring 6-7-tiden. Så får jeg lige 5-6 timer søvn, inden jeg skal op i IKEA, fordi jeg skulle hente den der fucking ting der imellem 13 og 16. Så jeg kom afsted. Jeg kørte ud efter Olivia Flinders. Jeg fik smidt trækkrog på bilen. Vi fik hentet nogle ting i IKEA, købt en kommode og så videre. Så kørte vi her hjem efter og samlede den. Så kørte vi lige noget aftensmad og lidt hygge og DJ-pult hjemme med mig, og så tog vi i byen igen bagefter. Der skulle vi godt nok også have et pøl, men så ender vi selvfølgelig inde på stykke. Jeg giver lige den første ekspresso martini til hele holdet. Så jeg langer lige 10 stykker over. Og så køber jeg faktisk ikke mere alkohol derfra. Men på en eller anden måde, så ender jeg med at stå med 3-4 flasker Don P i hænderne. Og rigeligt med vodka, og jeg ved ikke hvad. Jeg var sgu også lige bag komfuret på stykke i går, mand. Er du færdig? Jeg spillede ned omgang tråd. Skal vi se her. Kæft, vi chillede i går, mand. For satan, mand. Det var helt kritisk. Fuck, den fik bare en skalle i går, mand. Jeg var så færdig. Åh, ja. Men jeg spillede totalt i orden musiksmag. Fuck, jeg spillede godt i går. Så normalt er jeg ikke lige så god til at komplimentere mig selv, men fuck det. Jeg ramte den sat med i går, mand. Der var fuldt pakket floor med bare... Der var så mange kusser på floor, I fatter det selv ikke. Og de fucking... Ej, og jeg spillede også den her i går, mand. Fuck, de var helt op at køre. Der kommer en tøs op til mig, ikke? Så står jeg der ved pulten, så siger hun... Jeg har et sangønske. Og så siger jeg til hende... Det er mig, der har fødselsdag, så det er mig, der bestemmer musikken. Så var hun sådan lidt. Så viste hun lige sang engang, og det var den der belly dancer med i Manbag der. Men det var sådan en remix, så siger jeg, den har jeg desværre ikke. Og så siger hun sådan, jo. Så sådan, okay, find lige ud af noget. Jeg har så originalen, jeg har ikke remixen af remixen. Men jeg havde den original med i Manbag. Så satte jeg den på, kom hun op til mig, så snæver man bare i gulvet. Fuck, det er god stil. Elsker det. Der kommer også en eller anden dude op til mig, ikke? Han står bare med den mest omgang krøllet. Kontanter, jeg nogensinde har set, man. Han stod bare med en håndfuld med fucking 500 kronesedler. Så sagde han, hvor meget skal du have for at spille Nilex? Og det var sådan en bestemt sang, så jeg sådan, den tror jeg sgu ikke, jeg har. Jeg har en anden sang, hvor meget skal du have for at spille Nilex? Kom man, altså, man ved bare, det er sådan en mand, der bare skal være spændende, når han går op og spørger om Nilex. Hvis ikke ved, hvem det er, så jeg ved ikke, om det var det den her, han ønskede? Var det den her? Tror du, det den, han ønskede? Jeg blev spillet god tråd i går. Fuck, det var i orden, mand. Det var også fucking net. Jeg har også downloadet så meget ny musik, og også lige forladt nogle gode mapper og sådan noget der. For det har jeg ikke lige gjort noget tid. Det var fandme lige luderet. Jeg lige luderede den der. Kæft, det var i orden, mand. Så du stjerneboksen i går? Det gjorde jeg ikke, nej. Jeg havde travlt med at være stiv. Så jeg så hverken stjerneboksen eller kæreste ejkampen. Men var det 100 nok begge ting? Tog en PC bare med at komme lidt med en duum over Limfjordsbroen kl. 6 i nat. Jamen, det er helt væk, guys. Så der er mig og Balle, vi skal til at hjem, ikke også? Der pisser ned. Som I pisser ned. Og vi har lige købt en durum. Og der er jo ikke nogen af os, der er ikke hverken mig eller Balder, vi er to mand, der skal over på den anden side af Limfjordsbroen. Man kan godt gå hjem, så vi gider jo ikke betale for en taxa. Så vi løber over broen i det sygeste regnvejr, helt gennemblødt, da vi møder frem på adressen. Og så sidder vi bare kasset og durum ude på altanen klokken 6 om morgenen. Brask! Så kom det alligevel lidt lidt, mand. Og men Krantz, du er simpelthen, altså. Jeg mener seriøst, Krantz, han er seriøst ude af front lige pt. Er du så færdig, mand? Det går godt i firmaet. Så kommer han også lige op til mig en gang. Jax, kan du klokken? Så er der bare kraftet med nyt jern på håndledet, det er helt sikkert. Fucking i orden, mand.
Jeg stod og mixede op ved pulten, ikke? Og så begynder Balder bare at komme ind over med sin fucking telefon og stå og lyse med en lommelygte nede på pulten. Men det var kraftigt, fordi han ikke så tit, han spiller på sådan en CD 2000 der, så han skulle lige se, hvor knapperne var henne. Men jeg kan sige, at det var en god bytur. Ja, fandme. Jeg er ikke nogen tvivl om, at jeg vil give en god kamp. Og jeg ikke skal nok outes i første runde eller et eller andet, som folk over tror. Det kommer ikke til at ske. Hvordan giver det der... Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det er, det der med, at man bare sådan... Altså, nu har jeg jo ikke selv prøvet boks og sådan noget, men det der bare, at man bare sådan slukker med i det hele. Altså, er det fordi, man bliver bevidstløs, eller hvad? Det er jo en knockout, vel? Men det er sådan, er det ikke farligt? Føler, der er sådan at lige få ind på lampen og så sove på stedet, det lyder da ikke særlig sundt. Til med dagen, wake when boy, dem, jeg fucking naughty, naughty, my boy, folly, 21 savage, ay. Yes, I've been bigs and fighters, sko. Hvad så er det? Bliver Mads knockoutet, så tror jeg. Til med dagen, my streamer, pod. Det er altså den gennemsnitlige Jackstyles fredagsbar, det der. Står lige og mixer totalt godt sæt, og så går der bare pæne kvinder rundt. Altså, ej. Jeg har så pæne venner. Jeg elsker mit liv. Big things often have a small beginning. Det kan være, vi ses i aften. Måske. Det kan være, jeg kommer hjem inden. Slam disk. Du kommer hjem inden. Du skal i sove sådan i aften, det kan jeg mærke. Det er hende lyshåret, hende du skulle... Altså Marie, hun er fucking køn. Det giver ingen mening. Altså hun ligner fucking Hailey Bieber, low key. Tak for det. Vi ses. Tusind tak. Det kan være, vi ses i aften. Måske. Jeg tror, at far sig der ikke, at man ikke skulle have forlået 10 minutter mindst. Du kommer hjem inden. Du skal i sovsen i aften, det kan jeg mærke. Det stinker langt væk. Fucking stilet. Jeg vil tage hende hjem næste gang. Jamen, vi har snakket om, at vi skal lave noget stream sammen. Jeg er ikke nogen tvivl om. Hun har sagt, at hun gerne vil spille Sims på stream. Der har virkelig også nogle venner, der offer sig for det content til bathtub-viewersne. Jeg ved ikke, er folk de nogle kumers? Det er vel det her. Når vi tog en fed, hvor simpel det i går, vi løb hjem klokken 4 om natten med en durum under jakken. Jeg skal bare stoppe videre. Fuck i chatten. Og jeg lægger bare ikke mærke til noget. Det griner en lagt. Jeg elsker også bare... Du ved, det ligner hun godt selv op der, at hun står og hopper med brysteren. Så går det op for hende. Toms let. Ja, yeah, det er sgu fint nok. Vi fortsætter. Elsker det. Pæne damer, god musiksmag. Viser lige statsen en gang. Viser lige stats. C+, her. Chat. Jeg ved jo ikke engang, hvad det der det betyder. Så der er no way, at hun ved, om det er dårligt, godt eller dårligt.